I dag er det... Ej. I dag skal vi snakke om... Vi skal snakke både om en CO2-rally og en begravelse for en fjord, der faldt på samme dag. Så kommer der en nyhed, og den er den første nyhed, øh, og det er der en grund til. Vi, vi breaker den. Vi mm. er det første danske medie, der breaker den her bondo. Ja, tak. Der kommer højst sandsynligt til at ske en opdeling af spækhuggeren i flere arter. Nu er der simpelthen valeksperter, der har sendt en... Re ret meget vores fortjeneste, må man jo sige. 100, den vores fortjeneste? Ja. De har simpelthen sendt et videnskabeligt paper ind, hvor de argumenterer for, at den skal deles op i alt det her, det kommer. Men det er her først. Ja. Det er her først. Det er her først. Så skal jeg have en Viva, som vi også har snakket en del om. Verdens største biomasseproducent. De har erklæret sig konkurs. Hmm. Hvem kunne have set det komme? Ja, det kunne vi godt, fordi der har vi jo snakket en del om. <laughs> så er der en uh, minkompensation, minkkompensation, øh, som vokser så større og større og større. Og øh, man har simpelthen... Der er lidt snavs. Det ja. kommer vi også lige lidt på. Så skal vi ind. Så har vi en nyhed, der handler om AI. Det står for Artificial Intelligence. Og Igen i den her uge. Det, bliver, det kommer over det hele. Det er overalt. Oi. Oi ja, vi har fået nye mikrofoner. Ja, ny studie. Og så kommer der hurtige nyheder. Der er tre stykker, og så har vi en uh, quiz fra en senior, Mathias Bondukim. Er i band Hvordan er sværhedsgraden i dag? Jeg tror, den er... ja. Øh, yeah. Den er medium. Lad os sige medium. Ja. Solid for mig. Ja. Okay. Det er det bedste. Det er det nemlig. Så har vi uh, spørgsmål for lytterne. Det første spørgsmål, det er ikke et spørgsmål, det er en kommentar, fordi det er sådan, at jeg, der en kemiker der har siddet og været overvågen og se at jeg har lavet en lille fejl. Og det skal vi jo selvfølgelig have påtaget. Ja. Jeg har lavet en fejl. Det er et tredje fejl. Ja, men jeg er simpelthen uh, hvor mange 2 211 programmer tre fejl. Det skulle bare gå godt, godt. Det det jeg ja, det går an. Tak. Og det er det. Mathias Kim, vil du åbne ballet? Jamen, det synes jeg faktisk du skal gøre, fordi vi har vi har du har lidt på bedding jo, ikke? Skal jo. vi ikke lige sige det op? I starten jo. med det samme. Jamen, det er rigtigt. Jeg har jo simpelthen et show, der bliver kommer på Hotel Cecil her den 7. maj, mm. som jeg vil lave lidt øh, reklame for. Og det er det er lidt som jeg har sagt før, det er en beskidt tæt talk Vi kører simpelthen igennem mange af de ting, vi også snakker om her i podcasten, med alle de her biodiversitetskriseproblemer, hvorfor er de der, og også med, hvor nemt vi kan løse dem, og hvor meget vi kan vinde på det. Mm. Og så iblander jeg simpelthen det her show med en masse af de personangreb, som bliver rettet imod mig, ligesom for at spejse det en lille smule op. Så det bliver sådan en form for, øh, ja, sådan en beskidt TED-talk, og så samtidig sådan en, se mig, jeg er et skrøbeligt stykke porcelæn, og der kommer alle de her øh, personangreb imod mig, hvor mange er ret grineren. Ja. Der er mange, hvor det er ligesom, når et barn prøver at kaste noget på dig, og rammer sig selv i ansigtet. Øhm, så ja, gå ind, på, der er link i bio, og der er link i alle bioer faktisk. Og så smut ind og skår der et par billetter, og så kan vi fucking øh, få det showet og stæbberne, som mm. man siger. Og det bliver skide godt. Det håber De jeg. De første anmeldelser er allerede inde. Mm. Det kommer til at gå skide godt. Ja, fem stjerner ud af tusind. Fem stjerner ud af tusind. Øh, hvis vi skal starte et helt andet sted, mm. så øh, startede jeg da dagen med at sætte mig ud i haven. Mm. Øh, eller ikke haven, ud i gården. Og drikke en kop kaffe her til morgen, og sidde og læse lidt. Det har dejligt. Det har, simpelthen, det har været så skønt. Det er jo dejligt, at øh, foråret er på vej. Det er i hvert fald blevet bebudt nu. Mm -hmm. øhm, en enkelt svælg gør ingen sommer, men jeg føler lidt, at jeg allerede har set to. Fordi hold da kæft, mand. 16 grader, og så er det bare på med shortsene. Baby, sad du ude i solen? Ja, jeg gjorde så. Kæft, så jeg læst ej. lidt. Mm, hvad læste du Jeg læste øh, Annie Anno. Annie Anno? Mm. Ja. Øh, jeg tror, hun valgte øh, Nobels Litteraturpris for den. Shit. Det er sådan lidt en, en selvbiografisk størrelse, hvor det mm. handler om hendes liv fra jeg ja, helt fra barnsben under 2. verdenskrig, og så altså helt op til, jeg tror, 2011 mm. eller sådan noget. Øh, det er meget spændende. Det, ja, der, der er ikke det store at rapportere lige nu. Jeg er ikke nået så langt ind i den, men øh, ja. Du er lige, ved du der? Du nipper lige i katten mm. der. Du er ikke nået ind til midten af kanelsneglene endnu. Nej, jeg har ikke spist mig ind til knoglen i hvert fald. Jeg spørger igen næste uge. Ja. Så kan det være, at du kan få en, en, en delvis anmeldelse. Hvad med dig? Jamen, lad os se. Hvad har dagens... Også, jeg vil sige, at solen gør ingen svale ondt. Nej. Tværtimod. Jeg vil da, skal jeg være ærlig at sige, at jeg startede lige dagen med at smide en, noget lidt faktor 15 i grådbollen. Okay. Den ja. her fucking næse, Mathias. Mm. At det er en for, slags magnet for solstråler hvor meget solstråle den ikke kan tiltrække sig. Mm. Det giver ikke nogen... Altså, det giver mening, fordi min næse er så stor. Men at den kan blive så latterligt mm. rød. Men den, den er så stor, at man nærmest kan fornemme den på lyd, ikke? Altså. Det er fandme ikke engang løgn. Det her, det lyder en Alexanders næse. <laughs> Prøv lige. Der var den. <laughs> det er meget hyggeligt. Ja. kan, jeg kan jeg høre, hvor stor den er? Jeg næsten siger, knuppet noget faktor 15 i <laughs> mikrofonen nu. Nå, det var dejligt. Ellers så er det sådan lidt møder, og mm. måske i aftenshowet her senere. Det har jeg ikke prøvet før. Nee. Det bliver også meget hyggeligt. Det kommer lige nu på bagkant, ikke? så man kan lige gå tilbage ja. Yeah. til mandag den 8. Ja, så kan man lige tage sig en kigger der. Naha. Der er jo også sket ting ud i det danske land, Mathias. <laughs> der er også sket nogle spøjse ting, som er faldet på samme tid. Mm. Der har på samme dag har der været en CO2-rally øh, organiseret af Danmarksdemokraterne. Og hvis I ser med, så øh, på YouTube, så er der merch jo. Der har mærk. at der står deroppe. Der er en, øh, vi har noget, okay lad mig lige læse her, der står, nej tak til en, øh altså vi snakker simpelthen om, at Danmarks Demokraterne har holdt et rally ude på en eller anden skidehede med rodeotyr og med hoppeborg og pølser og ja. balloner. Og bajer og, og, og nejer. Og nejer. du kan simpelthen få dig en nejer. <laughs> og hvad står der på det der skilt, der står, nej tak til en CO2-afgift, Danmarks Demokraterne, og så står der, bevar dansk landbrug. Ja, <coughs> hvor skal man starte? Oh. Vi har nejer, vi har noget, vi har noget merch kørende. det er simpelthen det er Peter og Esben, der har været... de har været en tur derovre. De har været en tur på rapportage. Ja, jeg tror, det var Svindinge, de tog til. Ja. Eller jeg ved ikke, om de tog den i Jylland eller den på Sjælland, men... Det de er de... men det er moderskibet. Mm, Den ja. ja. Det er vildt nok. Det er sindssygt nok, at deres logo bare er en traktor. Hvis øh, man laver den her CO2-afgift på landbruget, mm -hmm. eller hvis man ikke gør det, ja. Danmark skal nå sin CO2-mål og alligevel sin klimamål. Mm. Så vil det sige, at så skal alle andre i Danmark jo betale for den forurening som landbruget laver. Ja. Det vil koste mellem 4000 og 6000 arbejdspladser, hvis landbruget slipper for CO2-afgiften. Mm. Hvis landbruget derimod bliver ramt af CO2-afgiften, hvis den bliver pålagt landbruget, så vil det kun koste 1000 til 2000 arbejdspladser så man kan sige det de bliver ved med at sige Danmarksdemokraterne med at oh, vi skal ikke sende arbejdspladser ud af landet og vi skal bevare arbejdspladserne. Mm. Hvis de mener det, så skal de også være for en CO2-afgift. Jamen de ved altså men Danmarksdemokraterne mener jo ikke rigtig noget. Og de mener det I Inger føler på dagen, ikke? Ja. Og det og kører det der en bøllebob. kører den bøllebob. Uff, der, oh, der så får oh, du så lige med. Ah. Ja. Så får jeg du lige Danmarksdemokraterne i panden. Ja. Men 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 Inger, også det er jo det er jo værdipolitik, ikke? Hun ved ikke rigtig, hvad det er, hun siger jo, de tror er, jeg. Det er ikke noget partiprogram. Nej. Jeg har en af mine uh, rigtige... Det er bare noget med en traktoring og noget med noget muljord. Jylland, ja. Coke Zero. Jeg har en af mine bedste veninder, hun er gymnasielærer, ja. underviser i samfundsfag mm. og siger, det er svært at undervise i Danmarksdemokraterne, fordi de ikke har noget partiprogram. Mm. Alle andre partier har et partiprogram. Ja. Det ved de bare ikke, det behøver de ikke lave, fordi de, alle ved, det er bare sådan, det, det ingen synes. synes. Ja. Det, er det, er det er meget. Ej, jeg, gider, jeg hader at sige det, ikke? Mm. Meget trumpet. Jamen, det er det. Det er meget trumpet. Det eneste, der måske kan trumpe det. Ja. Trumpe det. <laughs> ja, vi fangede den alle sammen godt. <laughs> Så de var den altså heller ikke det ordspil, det der. Det er, når Lars Bøge Mathisen, han laver sit eget parti. Og vent, det kommer han til. Er du sikker? Danmark, ja. Danmark Danmarks største Facebooker? Ja. Jeg vil, ja. Jeg vil faktisk jeg vil sige, at 80% er sikker på, at han kommer til at lave sit eget parti. Ja. Jeg tror, det bliver, det bliver en hård omgang for ham. Jeg vil ikke give det. Og ja, støtte det, eller sådan at være politiker? Nej, ja, men bare være Lars Bøge Mathisen her i eget hus. Det var meget nemt. Jeg så ham, han havde forleden, så en, jeg ved ikke, om, det overhovedet var merch, men havde en t-shirt på, eller en kasket på, hvor der bare stod på den, der stod et ord. Hvad stod der? Bøf. Bøf. <laughs> han er så fed. Ja, det er han jo. Han er jo fucking, jeg tror virkelig, at han ved? er klineren. Kan du vide, hvor man får sådan en bøf-kasket hen? Det var ikke, flamme eller, et eller andet. Jeg hørte jo, jeg snakkede jo lige med, med den gode Sisse Sejer. Hun stod jo lige ude i lokalet, før vi gik herind. Mm -hmm. og hun fortalte, at der var simpelthen en, der havde vundet en, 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 form for airfryer. Ja. En airfryer. En. Det det. Der var en airfryer på højkant. Ikke mere? Nej. Det var bare en airfryer. Ja. Og hvis man sætter det i kontrast til, lad os sige, nu, nu tager vi flæskestegn, den har vi snakket om mange gange før, ikke? 6 kroner per halv kilo eller sådan noget, ikke? Ja. Hvis du skal have en nogenlunde fornuftig kammesteg, ribbensteg af en eller anden art, ikke? så tror jeg umiddelbart, at per kilo, den koster mere end en airfryer. Så det var alligevel, hvad de kunne svinge sig op til. Men det virkede. Shit, mand. Altså, mængden af Cola Zero. Og, og vi har nejere her. <laughs> mængden af Cola Zero. <laughs> mængden af Cola Zero, ja. men, men altså, du ved, USA er, er landet af honning. Mælk og honning, ikke? Ja. Der, hvor Inger, hun kommer, der er det altså bare Coke Zero <laughs> og flæskesteg, de flyder med. Nej, det er så vildt. Hvad er det? Der, øhm, der, har også været en lille rapport, der blev sendt til os. det er BT's live-opdatering fra, hvad var det, i går, ikke? Det må så have været dagen i går, for der bare står i dag kl. 14.01. Formand for Ungdomspartiet starter slagsang og slår fast, at Inger Støjberg vil være den bedste statsministerkandidat. Formanden for Danmarksdemokraternes Ungdom varmer nu op i talerne. Han taler helt afsindig højt og starter at tale mere brøl. Hvad så? Er I klar? Han, til publikum. Han, laver, han laver simpelthen lige en Sydney. Han laver en Sydney lige. Er, er, er I klar? <laughs> han raser mod folk, der brokker sig over. Han kører benzinbil og drikker mælk. Danske landmænd er ikke miljøsvin, råber han. Senere slår han fast at jeg aldrig nogensinde kommer til at leve af bælfrugter. Min livret, det er sgu buffet. En god dansk kødbuffet. <laughs> han afslutter sin tale ved at bringe Inger Støjberg i spil som statsministerkandidat. Ingen vil være bedre, siger han. Overraskende nok. Ja, det er altså Inden han starter en vaskeægte slagsang, der går således. Inger, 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 Inger. Hvad mere kan man bede om? Hold kæft, det er dårligt. Men skud ud altså til journalist Mia Falentin for at bringe den vigtige, vigtige, vigtige nyhed. Det er en kort, koncis rapportage, der står det, der skal stå. Det er, det vigtigste, det er den vigtigste rapportage, vi nogensinde har haft med, Man fortaber sig ikke i teksten, fordi at det, er, det er ligesom at kunne en kort og kontant, ikke? Min Mops. livret, den ja. er sgu En god dansk kødbuffet. Det er fucking fedt. Hvad er en god dansk... Er det bare noget, jeg ikke har oplevet, fordi jeg har boet i Jylland? Jeg gider ikke at skulle i de skoene det der med, jeg københavner. Jeg tror, en god dansk kødbuffet, det kan være noget eller koldt bord. Koldt bord. Okay. Har du prøvet det? Noget rullepølse, en art. Rullepølse, og så kogt med dister. Kogt med dister. Kogt skinke. Ikke stegt med dister. Kogt med dista. Kogt, med kogt, med kogt, med kogt med og vi snakker sådan hvid svinekød. Ja. og så snakker vi sinep. Og det er det. For helvede. Kartofler måske, uden, også uden noget. Ikke ik, ik, ik Dion, jeg tror måske, vi snakker diona Hay, men det vil være med danske sindesprøg. Ja, det er rigtigt. Så det vil sikkert hedde et eller andet andet, eller sådan noget, hvad vil jeg, sådan krasinese-døb. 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 Horseradish. krasinese døben. ikke også? <laughs> for helvede, mand. Måske dansk krasinese-døb. Ja. Hvor, øh, formanden for Danmarks Demokraternes Ungdom har til tilsyneladende ikke noget navn. Ja. Ja, det er måske egentlig meget godt. Ja, det kan være, at det, det fremgår et eller andet sted, sikkert. Nå, men øh, apropos, hvad så? Er, er, er I klar? Det er seriøst fucking lort. Samtidig var der jo så øh, begravelse for Vejle Fjord ja. over i, ja sjovt nok, øh, ved Vejle Fjord, ikke? Mm. Øh, hvor at Vejle Fjord er jo kvælst og forurenet fuldstændig i smadre, og så har øh, Danmarks Sportsfesterforbund, og øh, Sportsfesterforbund og Greenpeace, de er gået sammen og simpelthen lavet en begravelsesceremoni, og så har de fået en præst, som hed, åh oh, hvad fanden var det hun hed, Sara, et eller andet, til at lave. Ikke en begravelse, men en håbsandagt. Men hun kom i præstekjole, kjole, hvilket der også har mødt kritik fra øh, kirken. Og så kan man jo så spørge, hvor omstillingsparat den kirke er. Men øh, ja, det, det, skete simpelthen samme dag. Og der kan man sige, det er jo lidt øh, to forskellige retninger, det her stikker i. Ikke? Den ene øh, med den her på. Ja, bevare dansk landbrug. Ja, den anden, det er sådan, bevare måske også andre ting end landbrug. Ja, ja. ja bevar fjorden. Bevare fjorden, ja. Bevar fiskeriet. Kender, ja. kender kende det der fjord? Det er fedt, fedt. Det er, mit <laughs> er der, øh, har du ikke noget, øh, Er der måske noget med fra, øh, fra øh, den, gode, øh, den gode præst? Sarah Krav. Det er det øh, jo. Ja, har lavet Johannes noget... Kirke i Vejle. Ja, hun har lavet noget. Øh, jeg så, der var noget interviewer noget med hende, men jeg kan ikke lige huske så meget af det. Men hun er rimelig cool, synes mm -hmm. jeg. Og hun har også den der med, at øh, det handler meget om håb og det der med. Skal vi lige, skal vi lige komme med et lille uddrag? Ja, kom med. Det. Hun skriver, jeg tror på, eller hun siger, udtaler, måske på mobiltelefon, hvem ved. Jeg tror på, at skaberværktøjet er vores alles fælles opgave og gave. At vi alle sammen kan løfte ansvaret ved at glæde os over alt det skabte, vise omsorg for naturen og genarbejde det, som er gået tabt. Som præst er jeg overbevist om, at kirken er noget har noget særligt at bidrage med i forhold til debatten om klimaet og naturen, og det er håbet. Det synes jeg skulle have meget. Smuk. Håbet for klimaet og naturen. Dejligt. What more can you ask? Ja. Hmm, nå. Spændende. du skal vi yep. videre til den store breaker? Er, er, er klar? Hvad så, er ikke klar? Er, så er I klar? Da, da, dansk landmænd er fandme ikke nogen miljøsvin. Inger! <laughs> Inger! Inger! Det er ses for løn. Ved du hvad, vi starter simpelthen med, jeg laver sgu en bondo. Ja. Og øh, kører, kommer en lyd. Nej. Jo. Ej, hvor dejligt. Er du klar? Ja, ja, lad os da prøve. Okay, nu prøver vi det her. Okay, slå lyttebøfferne ud. Det bliver hissigt. Smukt. Det er jo en god gammeldags træmmeseng med knirkende. Det er, det er faktisk en tale fra rallyen der. Nej. <laughs> det er der? bare sådan, at du åbner luften for en ballon. <laughs> <laughs> nu får du lige uh, en mere, og så prøv at høre, og så prøv at se, du kan lægge mærke til forskellene i de to her. Mm. mm. Yeah. Ja. Øh, lynhurtigt, må jeg jo sige, at øh, oktavskiftet sker jo øh, langt tidligere i anden lyd end første. Prøv lige at høre, nu får du lidt fra første igen her. Miaa. Nu får du noget fra første igen. Ja. Og så det her, det er mm. Altså hold fast derude. Nu, nu bliver det sindssygt. <laughs> de her to det ja, er ja, ja, lyde ja. fra spækhugger. Ja det er så. Og det er sådan den første af dem, det er fra den som hedder en resident spækhugger, mm. og den anden det er den man kalder en transient eller en bix. Okay. Med to gig Resident altså. Kystnær. Ja. Og det er sådan at de her to spek det her det er nogen der lever op imellem. Øhm, Jeg tror det er sådan noget immigrant den her var her først, The Resident. Det er meget sådan noget Resident hjemmehørende, sådan hørende til landagtigt, okay, ja. fordi de er meget i landene Og det øh, her, det er det som er oppe ved, du ved sådan på vestsiden. Mm. Jo, kraftedeme, jeg havde den sgu. Vestsiden af USA. Så okay. mellem sådan USA og øh, op under Alaska, og så op til Rusland, op over Beringstrædet og alt det her. Mm. Så dem, der lever kystnært der, det er ligesom det, er de Resident Ja. de har en lidt mere... Skal jeg lige dobbelttjekke, jeg ikke byttet om på dem her. Men de, deres ryg, de har en finde, der er en lille smule mere rundet. ja, Og øh, de spiser primært faktisk næsten udelukkende fisk. De lever i grupper, hvor der er en førerhund, altså den ældste af kvinden. Det er simpelthen en matriarki. Og så har de som sagt, deres lyd er sådan lidt... Øh, den er lidt hurtigere mm. og lidt mere high-pitched i forhold til transient, som lever længere ude på vandet. Ja. Og de spiser mest... Øh, Øh, andre delfiner. Bækker er også en delfin. Og så spiser de øhm, vel, kalve fra de store valer. Mm. Altså, det er svært for mig at man nakke en pukkelval, for eksempel. Mm. Men så tager de kalvene, og så spiser de sæler, og så nogle gange så og spiser, de, så spiser de... Så spiser de selvfølgelig duermix. er de mixer dem altid. Ja. Ekstra dressing, ekstra tomat. Mm -hmm. Det kan de bare godt lide. Køling og kebab. Mm, det er det bedste. K -k -k. Og så... Øhm, de spiser ikke særlig meget fisk. Nej. Og deres rygfind er en lille smule mere spids, mm. men ellers så ligner de hinanden forholdsvis meget. Og nu er det altså sådan, at man simpelthen har foreslået, at man deler spækhugger op i tre arter. eller vi har foreslået en lang periode jo, ikke? Undskyld, ja. vi to. MBK og AH har ja. foreslået, at man deler spækhuggeren op i tre arter. Mm. Den her Resident, og så bigs og så alle de andre. Ja. Og så resten. Ja, nu viser der lige det, noget det her. Det er sådan, her. Det er sådan lidt mod rovagtig ja. attitude. Nu viser der lige her. Det, her, det her det viser så den øverste spækhugger, det er offshore, det er transient den anden, det er resident, og så prøv så mange der er. Ja, der er 1 2 3 4, og så ser vi 5 6 8 9. Ja. Ja, der er mange. Nu viser jeg Bondo en spækhuggerfylogeni, som er lavet på baggrund af morfologi, øhm kultur, altså, mm -hmm. og opførselsmønstre og vokalisering og til dels DNA. Mm. Og du kan godt se det, hvis ja, der, man er det op, er, der er rimelig meget spækhugger. Ja. Og der er nogle af dem der er markant mere forskellige end de to der er blevet delt op i hver deres art nu. Hvorfor er det så der man starter? Det forstår jeg ikke. Jeg tror jeg ved det faktisk. ikke. Jeg tror det er, fordi det er et kæmpe stort stykke arbejde, fordi at den her artsopdeling, den sker ikke bare på baggrund af DNA. Mm. Den sker også på baggrund af forskellige sang forskel i morfologi, altså hvordan de ser ud, og forskel i adfærdsmønstre. Så ja. du kan godt se, på baggrund af det her, der er altså en artsopdeling, der er fucking indviklet. Ja, det skal der da lige love for. Og det syge, ja, man kan... Spækhugger er jo super unikke her, fordi de er så udbredte, og fordi der er så, der er så kloge dyr, så det er et kompliceret sager, men nu sker det kraftedet med højst sandsynligt, Bondo. Det er jo ikke besluttet endnu. Det har det sendt ind som et forslag, at man kan gøre det. Men alting taget i betragtning. Når man... Jeg synes, det er fedt, at man stadig kan lige kører sådan en forslag i forskning. Ja. Det er mm. ikke sådan noget med, at nu kan vi påvise, så lad os lige gøre det. Det er mere, men kunne det ikke... Nu, altså, lad os lige... Det er meget ydmygt. Ja. Mm. Jeg, jeg, synes, det kunne være en god idé, hvis vi lige prøvede at dele det lidt op. Mm. Der er lidt mange. Nu har vi ni forskellige, som vi anerkender, sådan uofficielt. Lad os ja. lige prøve at gøre det officielt også. Præcis. Nu øh, er der bare... Der er én ting med det her, som jeg synes er ret nederen. Ja. Og det er... Men der, okay, der er en ting, der sker her for mig, ikke? Ja. De parametre, som, som, som du har nævnt her, ja. som vi har snakket om før, det er øh, kultur, mm. en eller anden form for sprog og øh, føde. Mm. Og gener. Og gener. Okay. Øh, Udover generne, ikke, så lyder det jo egentlig bare som om, at du øh, bor i øh, Norden, og så at bor du lidt østpå. Det kan man sige. Man vil faktisk... Hvis Burde man altså en del? Mennesker? Ja. Det er du har faktisk ret man kunne på baggrunden der, kunne man kan godt argumentere for det. Ja. Men det vil være meget fyfy. Ja, ja. ja, ja. No. meget fyfy. Ja, ja. Jeg tror, en af tingene, der gør det meget fyfy, det er biologen, der bevæger sig ind på antropologens område. Mm. Ja. Der er det sådan noget. Ja. Jeg, tror, der også der skete noget tilbage i 40'erne eller sådan noget, ikke? Og Hvor der, Hvor man brug... også der, der var nogen, der, laved noget, der, lidt var... Anderen, der lavede lidt nogen lidt noget lort, ja. kan man roligt sige. Og så de senere tiger ned igennem sydstaterne. Ja. Men, ja. hvis man kigger på det fuldstændig ud fra, hvis man kigger på mennesket som om, at vi var en hvis noget lige spækhugger, mm. så ville man faktisk godt kunne argumentere for det. Men der er, altså, der, ja, fordi der er mange kendetegn, jeg er ret sikker på, hvad er det, den sydkoreanske befolkning, der er, jeg tror det er 95 af befolkningen, har sådan en gen, hvor deres øh, sved ikke lugter. Er det rigtigt? Ja. Så der er ikke noget, der hedder, What? Der er ikke noget, der hedder øh, deodorant i Sydkorea, mere eller mindre. Nå, hvor sindssygt. Ja. Jeg har lige et mind til hele den her. Nå. Og en ting, der gør mig lidt sur. Skal vi ikke dele det op alligevel? Jo, det kan det. Men mere Det, det er det må, fordi det er to forskellige arter. Ja. Ja. Nu går jeg lige ned i det her, øh, for det der er der sendt ind, den her videnskabelige artikel, der skal danne bund for, at man artsomdeler, hvis det bliver godkendt. Mm. Og så smutter jeg ned til acknowledgement. Ja. Og nu læser jeg lige op. Det mener jeg. ikke? This paper is dedicated to the memory and work of uh, William Bill Perrin? Vi, han er fra? Observations in the 1970s by the late Michael Big inspired further investigation into diversity, blah blah. We are grateful to Mario Du Reis, blah blah Emma Locke, blah bla bla, bla. Marto, Cardos, jegalis, blah blah. Hvor samt står. Bondo Bondukim <laughs> og Alexander Hall? <Holm? laughs> Hvad fanden foregår der? Hvor står de? Ind? Hvad for nu hedder? Hvor står de en? Det var da utroligt. De er slet ikke klar over, hvor meget medvind hele den her debat bare fordi vi sidder herinde på dansk i et internationalt forum og sidder og snakker om spækkukker. Jeg er rarsende. Hvad fanden foregår der? Jeg er Ja, Jeg har ikke været så sur meget længe. Skulle vi have allieret os med nogen, der med et større navn? Nej. Kunne vi have haft bænk den over, eller Sebastian Klein, eller et eller andet? Altså? Vi er ude af den her spækkukker-debat. For helvede, mand. Nå, vi synes, lige vi skal opdele det alligevel så at vi laver så meget arbejde, Bondo. Så meget lobbyarbejde. At vi, ved du hvad, jeg vil give til dem? Nej, det ved jeg ikke, Alexander. Fortæl mig det. Jeg vil give en, dem sådan en her. En nejer. Jeg vil give dem en nejer. Inger. <laughs> ja, Inger jeg er fucking... Inger. Ja, vi er blevet til at og jeg bliver rasende ja, af det her. Beklager. Øj, øh, sådan noget fucking... Det kunne lige have hedder oh, Orca Bondo og Orca Holmus. <laughs> altså, Orca okay, Holmus. Orca okay, Holmus. Ej, det er slet ikke godt, fordi det er ikke besvirret for en Orca Holmus. Eller en Orca Bonda. <laughs> vi hopper videre. Piss. Det er sådan, at øhm, over i sydstaterne i USA, der er der en biomasseproducent, altså nogen, der producerer træ til afbrænding, som hedder en viva. Det må vi snakke om før. Mange gange. Ja. Og de har lige erklærede sig konkurs her i marts. Nå. Så vidt jeg kan forstå, så er det ikke sådan en konkurserklæring, hvor de så bare drejer nøglen om. Det er mere sådan en, de siger, det er mere, at de laver en sass. Ja. Og siger... Nu sletter vi lige underskuddet. Ja. Jeg Eller hvad? Ja. Sådan noget, hvor de siger, at vi er ikke konkurs, men der er nogen, der hjælper, så kan vi godt være, vi er konkurs. Ja. Okay. Hjælpepakke. Rigtig danske bankagtig. Basically. Ja. Og der er nogle forskellige ting, der har lidt til, at Enviva er gået konkurs først og fremmest selvfølgelig, at de ikke har tjent så mange penge, som de brugt. Dårlig forretning, kan man sige. Åbenbart. De gjorde noget for, de har brugt noget stål til deres, øh, de her værker, hvor de hugger træ op. Og for en vivas vedkommende, der skal de bruge nogle ret skarpe, store klinger, fordi at de tager hele træer, og så flænser de det og laver mm. træpiller og whatever, som så kan ryge i ovnen i Danmark, ja. så vi kan få noget energi. Det, der umiskendeligt kan se sådan ret imponerende ud, når man, når man, når man fælder en skov Altså ja. det går sindssygt stærkt. Mm -hmm. Det var så er det kortet over, og så bliver det lige kørt igennem sådan en slags ja. afgrener på mm -hmm. en eller anden måde, hvor ja. det bare splindrer af, og så kommer der bare en stolpe ud. Det er sindssygt. Og så er du klar til at lave telefonpæl. Og så den telefonpæl, den bliver bare lavet til flin ind i Så ryger den direkte ind i Danmark, du. Ja. Det er sådan, vi gør. Øh, nu er det så sådan, at de har brugt noget stål til de her ting, de bruger til at hakke det her træ op, og jeg er ikke stålekspert, så jeg skal ikke klumme for meget på det, men jeg kan forstå, at der er to typer stål, man hvis overordnet set vil bruge til det her. Mm. Og den ene af dem, den er ret god til sådan at hugge forskellige typer træ op. det er sådan noget carbon steel, så jeg ved ikke. Det er ret hårdt. Carbonstål. Ja, det er noget med... Det er ret godt til det meste, men det er ikke skide godt til at hakke nåletræer op, fordi der er så meget harpex og nu har de så for nogle år siden, så løb de vist tør for noget hardboot, fordi jeg ved ikke, det voksede nok for langsomt, og så må de begynde at hakke noget nåletræ op. Sådan. Pro problemet er bare, at deres klinger er ikke gearet til at arbejde med nåletræ, fordi der er så meget harpiks i, så nu står de bare med en ordentlig masse udgifter til klinger og værktøjer og alting, og der er over overalt. Oven i det, så var der jo så en whistleblower, der kom for et par år siden og sagde... Lidt nævnyttigt, ikke? lidt irriterende. Det er altid en ja. dårlig timing med øh, whistleblower. Så kommer der en whistleblower og siger, øh, prøv at det her en Viva siger med, at de kun bruger restaffald, og at de kun bruger ja, rester, og det, der lige er faldet ned, og sådan noget, når de skal lave træbiller. Det passer ikke. Som et andet stikker Ja, det er jo whistleblower. Det. Er. Ja. Det, er jo det, det er jo det, vi kalder stikker. Mm. Mm. Snit, snit. Mm. Øh, så siger øh, stikker her, her, whistlebloweren siger, det er altså hele træer. Det er helt træer. Det er hele træer. <laughs> Det er øh, ikke rester. Og, og alt det, de siger med, at det andet der, det passer ikke, Nej. Og en af Envivas største kunder, det er Ørsted. Og de lande, der er mest påvirket i Europa af Envivas konkurs, det er Danmark og Holland og ja. Storbritannien. Mm. Fordi det er os, der putter mest skov ind i ovnen og brænder det. Skoven i ovnen? Skoven i ovnen. Det er næsten en dansk nationalsport. Det er helt op på siden af Køling. Ja, okay. Mm. Dejligt. Hvor <laughs> skulle Køling bringes ind i det her? Undskyld. Snak ordentligt om køling. Ja, men vi kan du elsker køling. Det er noget af det eneste, vi kan finde ud af til OL. Ja. Vi kaster med sten og fejl med, med kaste. Inger, Inger. <laughs> det kan vi sgu. Også køling folkmand. mand. Nå, okay. Jamen, øh, er, lyder der noget om, om der er en lille... Er der en lille, en lille pakke på vej, måske? Er der ikke nogle arbejdspladser, der skal, der skal passes på? Det kan, være, det kan jo være, der er en viva lækage Ah, ja, mm. det kan selvfølgelig være. Ja. Jeg ved det faktisk ikke. Jeg ved ikke, hvordan det fungerer over i USA, om man har tilbøjelighed til at gøre sådan noget. Jeg tror lidt mere. Jeg tror til sådan kun, noget. hvis det er banker, ikke? Jo. Så er man rigtig glad ved det. Jeg tror, det er meget sådan noget. Ja, ja. Fri lege til alle, og hvis du er fucked, så er du bare fucked. Ja. Øh, hvad gæt på. Jamen ja, altså ikke, ikke, hvis det er banker og sådan noget, ikke? så er de jo, alt sammen. Så er de jo alle sammen sikret på en eller anden måde. Fordi mm. det, er jo, det, er jo, folkets penge. Ja, og så man sådan, ja, banken er så vigtige. Ja. Dem kan vi ikke klare os uden. Nej. Det, det, er også man. der ikke kan klare os uden dem. Ja, lige præcis. Yeah. ja. skal vi have videre? Jamen, det skal vi der. For nu, vi skal snakke om øh, kompensationen af minkavlerne. For en gang skyld. Ja, jeg vil gerne starte med at komme med en anbefaling her. Mm. Gå ind på Sætland og så læs de artikler, der kommer ud. Det er cirka en om ugen. Der er ja, de følger sig tæt, ikke? Det må man sige. Der er en journalist der, der hedder Thijs Elamolin, mm. som laver noget, som graver i, hvorfor den her minkompensation, den bliver så stor, og det er noget led journalistik. Altså ja. led på den måde, hvor det er virkelig godt. Det er gennemført, og det er... Han forholder sig jo på en måde objektivt som journalist, som man skal, men man bliver alligevel, når man læser det, man bliver forarvet på samme måde, som når man læser Mathilde Walter Clarks ting. Jeg skulle til at sige det. Altså ja. fordi, der, der bliver jo bare fremlagt nogle sagsagter, og ligesom hvad der sker, ret sort på hvidt, Præcis. på en eller anden måde. Det er jo ikke fordi, at han går ind og Nej. tager super meget stilling til det. Det gør Mathilde jo heller ikke. Nej. Og det er også ting, der bliver lagt ud. Ja, det er offentligt tilgængeligt. Ja. Men når man lige bliver præsenteret for det, så er man alligevel sådan, hvad er det, der sker? Ja, det er sådan, at min den er jo bare vokset og vokset og vokset. Den er jo op omkring 30 milliarder nu. Ja, og... Fordi sidst vi snakkede om den, der blev der spyttet 6 milliarder oveni, fordi at det simpelthen var noget med, at nu vil man også have kompensation for ting, man havde planlagt. Mm -hmm. Vi vil gerne udvide en lade, vi vil gerne have flere mængder, vi vil gerne have cirka 10 procent mere, mm -hmm. så det skal vi også have kompensation, kompensation for. Du har egentlig ikke nogen mængde derhjemme, vel? Nej, men jeg havde jo planlagt måske at få en mængde. Da nedlukningen indfandt sig, da den fandt sted, altså mm -hmm. den her midlertidige nedlukning af erhvervet, havde du på derværende tidspunkt nogen mink? Nej, desværre. Har, har du søgt kompensation for det? Nej, men det kan jeg. Selvfølgelig kan du det. Ja, selvfølgelig kan jeg det. Selvfølgelig kan du det. Ja, ja. Hvor mange mink havde du planlagt øh, at få dig? Ja, 10 procent flere. Du havde da på et tidspunkt snakket med Uni om, at du ville have mink. Ja, det er jeg, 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 jeg ret sikker mink. på. Ja, god gamle. Okay. Jamen, uh, say no more. Mm. Give us some money. Du kommer til at søge... Det kommer du til at blive rig på. Ja, det, her. det kan ja. man da sagtens. Det uh, Skål. Til lykke. Skål for Til lykke for helvede. Så blev jeg du jeg millionær. Jeg giver sgu da en middag, hva'? Nej, hvor dejligt, Ej, hvor Så faldt den endelig. Nej, hvor heldigt, at mm. vi lige fik tid til at søge noget kompensation. Det er dejligt. Nå, der er kommet mere. Ja. Nu er det... I sagen. ja. ja. Den seneste artikel viser så, en af grundene til, at den her kompensation vokser sig så, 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 så stor, en af grundene er jo så det med, at det er minkavlerne selv, der sætter erstatningen til hinanden. Mm. Mere behøver man, hvis det ikke siger det. Ja, hvad for noget? Ja, når de sidder i den der kommission, hvor de skal fastsætte øh, erstatningen til hver enkelt mm. så nogle af dem, der sidder i øh, kommissionen, største delen af dem, der sidder og bestemmer erstatningen, ja. det er minkavlere. Og de er selv minkavlere. Ja, okay, og ja. de fastsætter så hinandens erstatninger. Okay. Og hvis de sætter erstatningen høj for de første sager, så danner det præsident for de følgende sager. Men jeg skulle til at sige, ikke? det er lidt ligesom at bede et narkokartel om at dømme et andet narkokartel, og så ellers bare lade det danne ja, yeah, Ja, basically. Og det er jo der, hvor at... Hvis vi spørger Jakob Jensen, øh, landbrugsministeren... Ikke sagt, at de narkokarteller. Det vil jeg gerne lige have lov til at trække tilbage. Jeg siger bare, ja. hvis du er impliceret, så er du impliceret. Træk det tilbage. Det er ja. trukket tilbage her med. Ja. Øhm, Jakob Jensen, han siger, at han kan ikke vurdere, om de er inhabile. Nej. Og man sådan, ja, han er så udulig. Han er i det her, der vil jeg sige, at han træder vandet. Og mere vil jeg ikke sige. Hvordan, det. Ja, men hvordan kan du ikke vurdere, om de er inhabile? Det er jo fuldstændig vanvittigt. Det er jo ligesom at spørge sine femårige om at være objektiv omkring, om de gerne vil få en her til. Det er det der. Det er så dumt. Er du dommer? <laughs> nej, nej, jeg kan jo godt se. Ja, jeg blander mig udenom. Jeg skal slet ikke. Æ, loven, den kender jeg ikke noget til. Øhm, der er jo det med, at Venstre vil jo ikke skuffe deres bagland, eller sige noget til deres bagland. Nej. Og deres bagland, det er i høj grad landbruget. Mm. Så Venstre kommer ikke til at sige stop. Nej, nej. Øh, Socialdemokratiet Som jeg kommer... Som selv trods alt er en tredjedel af regeringen. Ja. Moderaterne har sådan lidt... De har jo bare meldt sig sådan lidt ud af det her. Og Socialdemokratiet kommer af andre år, så vi skal ikke spekulere, men de kommer nok heller ikke til sidst. Nej, det så tror jeg heller ikke. Det. det kan igen blive meget dyrt for os danskere og have det her landbrug. Ja. Men nu er der så noget andet. Nu er den her... Nu har jeg I, den seneste artikel, der har Sætland og Thijs Molin her, så fået en økonomiprofessor til at kigge på den her erstatning, og hvordan at prisen er sat på minkskin. Sindssygt at lige bringe fagfolk ind over det. Ja, men hvorfor gør det overhovedet? Ja. Og hvorfor ja? er det en avis, der skal gøre det i virkeligheden? Ja, det er jo så lidt spændende. Du skal ikke sidde der og stille en slags spørgsmål. Nej, kan det er, også, det er også irriterende. Tag det i dig. Ja. Øh, og det er jo så det med, at hele erstatningen, den beror jo på, hvad man siger, at minkskin det koster. Ja. Og vi kunne se, at mink øh, minkindustrien tjente mindre og mindre. De havde et rigtig godt år i 2013. Mm. Efter det havde det bare gået ned ad bakken. Ja. Og som sagt, da erhvervet blev midlertidigt nedlukket, der havde den gennemsnitlige minkfarm et underskud på 700.000 kroner. Så man kan stille og roligt sige, en, en industri i et slags frit fald. Ja det kan man kalde. det. Og meget konkursramt. Altså <laughs> rigtig mange konkurser. Bua. Og øh, nu kan man så se at den pris de har antaget for hvad øh, skinnene vil koste mm -hmm. 10 år ude i fremtiden frem ja. indgavl ja. fra nedlukningen, den er på ingen måde realistisk overhovedet. Oh, kan der holde sin kæft. Og jeg læser faktisk lige, Nu kommer jeg læser faktisk lige et citat op her, Nå? som jeg synes opsummerer det ret godt. Og det er jo så, øh... så, så... Så det gør jo så, at kompensationen, alt andet lige, jo så åbenbart er hvad? Omkring 10 milliarder for høj. Ja. Bare der. Okay. Oven i den så også er for høj, på grund af andre parametre. Ja. Øh, nu kommer det her, det fra Sætland-artiklen, jeg læser yes. op her. Yes. Vi spørger Carsten Tangård, det er så ham med økonomiprofessoren, ja. hvad han tænker om regnemetoden bag den politisk bestemte skinpris på 333 kroner. Svaret er klart og nu ham. Ja. det bliver et alt for optimistisk skøn over priserne, hvis man bruger den metode. Og så spørger journalisten, betyder de i dine øjne, at de bliver overkompenseret? og så siger økonomiprofessoren, så so, ja, det ligger jo næsten i mit svar. Samlet set er politikernes regnemetode så skæv, at økonomiprofessoren tvivler på, at han ville lade en studerende, der havde lavet samme regnestykke, bestå til eksamen. <laughs> Ej, var han også saltet? Jamen, det er jo Hold da kæft, mand. Det er dine mine penge. Ja, ja. Det koster os, det koster alle danskere mere end 5.000 kroner nu, at, øhm, at kompensere de ja. her minkavlere. Så man kan sige, for os, det koster os skille kroner hver eneste dag. Og jeg har ikke nogen fucking penge. Altså, nu stopper det. Det koster så os. Hvis det hænger over en 10-årig periode, og det er så meget, det vil koste os, ja, det kan jeg ikke engang regne ud, men mange penge. Pro professor hvem? Hvad kan han? Hvad hedder han? Jamen, han er økonomiprofessor fra øhm, Aarhus. Hvad fanden var det fra et universitet? Det kan jeg sgu ikke lige huske. Okay. Lad mig det er bare kæ kæmpe skud, for at sige, at det er råt for uforsøget. Han hedder Carsten Tangård. Nu Karsten skal du Tanggaard. høre, den her, nu får du lige et andet. Professor Carsten Tanggaard. Og... Shusui Tanggaard. Prøv at høre det her. Ja? Flere politikere mener, at rapporten beviser den rapport, der er lavet af et konsulenthus, der har kigget på fastsættelsen af minkprisen. Yes. Eller minkskindsprisen. Er det noget deloitte noget? Ja, det er en pålidelig kilde, og de er uafhængige faktisk, hvilket okay. der er unikt her. Flere politikere mener, at rapporten beviser, at minkavlerne får urimelig mange milliarder i erstatning. Men Venstres politiske ordfører, Torsten Schack Pedersen, holder fast i, at erstatningen er færre. Og så siger han, Schak. jeg mener ikke, at vi har lavet en model, hvor de bliver overkompenseret, Nej. siger han i den interview med os. Ja. Jeg siger, Nå, okay, jamen, cool. Hvad, hvad koster det? jeg, ved, jeg sidder og tænker sådan, hvor meget for Venstre på Tysk ja. Nå, Bono, de det, er jo, det er jo nok omkring sådan noget 20.000 eller et eller andet, ikke? Ja, jeg vil på, det lige omkring 19.999 <laughs> ja, gang 2, e gange 3, e 3 e gange 4, e 4 e gange 5. E nej, lige indtil du kan stave til Britt Bager. Ja, for helvede. Er helt stille, hva'? Åh, det var dejligt. Ja. AI. Nå. Ej, ej. Bondo, hvordan er det, når man skal fælde regnskov? Øh, man starter med en vej. Ja, hvorfor? Mm. Det er, så man kan få nogle store, dejlige maskiner derind. Ja. Og så kan der komme en masse krybskytter ind, og så slå en masse fagne det. Uh, Hvorfor flyver man ikke bare med en helikopter og tager og plukker træerne ud? Jeg, tænker, altså jeg tænker, hvis, du, hvis, der var nogen, der foreslog på et tidspunkt, at man gerne lige vil lave en eller anden form for, lad os sige, landingsbane eller platform, ved bare at tonse en gang Nepal ned i et rundt område, mm. sådan så man kunne lande. Det, jeg tror ikke, det vil blive afvist pure lige med det samme. Øh, det er faktisk blevet gjort. Det er løgn. Med pesticider i uh, Amazonas. Hold nu kæft. Fly, der er fløjet og pesticider ud, ja. for hurtigt at kunne lave græsningsarealer. Ja. Det er nu, at uh, virkeligheden overgår fantasien. Ja, sådan er det i... Uh... Ja, sådan er det faktisk i alle lande i verden, tror jeg. Men vi prøver altid at starte med en vej, ikke? Bare lige for at være på den sikre side. Det er sgu altid lækkert at kunne få sin lille jeep med dig ind. Jo, man starter altid med en vej, og så, ja. når, så kører du ind. Så fælder du træerne, ja, ikke? Mm. Og så, når du har gjort det, så kan du lave marker eller du kan lave minedrift du kan mm. få krybskytter ind du kan mm. ligesom for alt ind og ud og du kan på den måde opbygge et slags moderne slaveri hvor man også lige skader naturen samtidig ja det vil være det starter med en vej ja. det gør det altid øh, men spørgsmålet er så hvor er de her veje henne? Mm. og det er ret svært at finde ud af for små hvis det er små grusvej, der løber i regnskov, det er meget svært at spotte ja. øh, og regnskoven er men der er blevet fældet meget, og naturområderne i det hele taget på jorden fylder fucking meget. Altså, Amazonas er på omkring 8 millioner kvadratkilometer. Ja. Det er næsten lige så stort som USA. Eller Europa, for mm. den sags skyld. Hvis du skal sidde og finde alle vejene der på satellitbilleder... Ja, ja. Altså, så skal vi nej. altså have klonet Eduardo Klein. Ja, gang. Okay, to Eduardo, du ja. godt gøre det, ikke? Ja, det tror jeg godt. Måske halvanden. Det er et kæmpe stykke arbejde. Ja. Altså det er umuligt, det kan du ikke vi snakker, ja. der, der findes flere millioner kilometer vej, som man simpelthen ikke aner hvor jeg er. Ja. Men det er jo alligevel marker at finde ud af, fordi så ved du, hvor det giver bedst mening at sætte indsatsen ind for at beskytte. Præcis. For du vil helst beskytte den regnskov, der er tættest på en vej. Ja. Fordi ja, vi havde også AI med i sidste du. Det var noget med noget øh... det, var det var noget med noget fugle. og genkendelse af fuglelyd. Ja. Kan, man, kan er der er der en vejlyd, man prøver at genkende nu eller hvad? Nej, man genkender mønstre okay. på øh, hvis du kigger på satellitkort ja. Så er en vej den opfører sig på en eller anden måde. Så sidder man på Google Maps. Ja. ja. Og så siger du til den, Siri. Siri. Siri, please. S Sarah, can you help me? Ej. Siri, I have en app called Chat GPT. Can Siri, <laughs> can, can you use it's AI have heard? Can you use this Chat gabertase to find roads in in the Amazon rainforest, Sarah? Sarah. <laughs> <laughs> <Sorry? laughs> så kan man kode en algoritme og så kan man så sidde der og prøve at lære den, hvordan man genkender vejene, mm. og det ser faktisk ud til at det virker ret godt. Der er lige udkommet et paper, hvor de øhm, Ja, de kan træne algoritmer til ret godt at gå ind og finde ud af, hvor vejene er. Mm. Og det er jo spændende, der her på. Altså, de her nyheder, vi plukker ud, det er jo bare sådan fra en bred flade. Det er nok for sådan 10-12 forskellige nyhedssejls, i hvert fald minimum. Mm. Øhm, jeg falder mere og mere over noget med AI i ja. naturbeskyttelse. Ja. Og det er ud over flere og flere ting. Mm. Og indtil videre er det ret lovende fordi det er kæft, det kan spare noget tid, det her. Ja jeg synes det samme jeg kan jo, jo, jo. men jeg synes det er pissefedt. Altså det er jo, jeg tror det har været forhåbning i lang tid at, at AI på en eller anden måde skulle have en positiv effekt, hvor det det indtil videre har gjort, det er bare at fjerne alt hvad der hedder øh, menneskelig interaktion i forhold til kreative fag og ja. øh, hvad der er, skriveri, ja. hvor man troede det ville fjerne manuelt arbejde. Det har det overhovedet ikke gjort? Nej, tværtimod. Mm. Øh, men her der leder det til ikke øh, fordi det fjerner jo heller ikke rigtigt, hvad kan man sige, særlig meget manuelt arbejde, tror jeg. Men Nej. det styrker måske bare de indsatser man ligesom kan Start, ikke? Det er en opgave, der vil være så stor med at sidde og kigge på de her kort, at der er ikke nogen, der gør det. Nej. Øhm, men det er jo super. Så er det, det lokalt, ikke? Så er det, fordi Ej. du har nogen, der måske rapporterer det ind, fordi de går og leder efter en eller anden form for puma derude. Øh, ja, i hvert fald en god, der helt sikkert gør at gøre det her. Mm. <laughs> e <Eduardo's>. Eduardo. <laughs> men det her, det er lidt sådan en kæmpe opgave. Jeg forestiller mig lidt det, er lidt det samme, som når du tager en supercomputer, og du fodrer den med noget, nogle variabler og siger, find lige ud af noget. Ja, prøv lige. find lige ud af noget. Ja. Hvor der er ikke nogen, der gør det, eller der er nærmest ikke nogen, der kan gøre det. Så skulle du have sådan noget tusind matematikere, der sad med det. Hvor det er sådan en opgave, man bruger det til nu, ikke? Ja. Jeg synes, det er smart. Jeg er ikke umiddelbart lige... Jeg synes ikke, det er, det, det, er ikke en dårlig AI. Nej. Ja, altså, jeg bruger jo også nogle gange uh, AI jo. Okay. I forhold til det her program. Hvordan bruger du det? Jamen, jeg bruger det for eksempel nogle gange til at finde, uh, hvad der hedder fakta. Aha. Omkring forskellige ting. Eller uh, hvis, det, hvis jeg ved nogle gange, når det er meget komplekse emner, ikke? som du har taget med. Mm. Øhm, så spørg nogle gange lige. Jeg vil se, om du gider en lille opdatering på det. Okay, ja. Nå, ja. Bare lige sådan, så man har nogle hovedpunkter, så jeg kan sætte mig ind i det. det er et slags re resume. Det er ligesom, når man siger, at man har læst bogen, men man bare har læst bagsiden. Ah, ja. Jeg læser bare Ja. Ej, det kan du huske, hvor, hvor, hvor genialt det var, dengang man fandt ud af, at hvis der var en filmatisering af en bog, så skulle bare det, man bare lige at se filmen, <laughs> når man skulle skrive en boganmeldelse. <laughs> Hvor er der yep. sindssygt 6. klasse at være sådan, kan I gider lige læse dragløberne af Khaled og så ellers bare lige skrive en boganmeldelse? Mm. Hold jeres kæft, mand. <laughs> <laughs> Hold kæft. <laughs> Nå. Skal vi hoppe til de hurtige? Lad os gøre det. Øhm, er det til at skrue op der? Det er det kraft. Nej, det er ikke til at skrue op Nej, det er til den anden. Jamen det er fordi, der oh, skal, der. skal herover. Hvad er, den, er den meget høj? Nej, kan du nej, høre er, mig? Det er helt perfekt. Okay. Det er bare fordi, jeg sidder og bare er nysgerrig. har han sprød stemme i dine ører? Jeg synes faktisk, at din stemme generelt er en god radio podcast stemme, men jeg synes, at de her nye mikrofoner og det nye soundsystem, jeg kan høre, at det er blevet endnu bedre. Ja, det kan jeg også. Det er blevet endnu mere crisp. Jeg, får at vide nogle gange, at jeg mumler lidt meget. Mumler meget? Ja, mumler lidt meget. Men jeg tror, det er fordi, at jeg gerne vil have en masse ja, ja, ja. Jeg synes, at jeg får stoppe med sådan der. Jeg kommer, jeg kommer nogle gange, tror jeg, til at snakke hurtigere, end min mund kan følge med. Så den forsøger bare lidt at catch up hele tiden. Okay, og samtidig så sidder din hjerne, den er bare efterladt et eller andet sted tilbage og sådan, fuck, hvad der skal det er Nogle gange, så tænker jeg jo sådan i autobahn tempo ikke? Mm. Mm. Skal vi no. op til det hurtige? Ja, tak. Prøv lige at gå ind, og så søg på uh, Chocolate Mountains. Chocolate? Nej, uh, Chocolate Hills. Chocolate Rain? Chocolate Hills. Chocolate Rain. <laughs> Skud, til dem, der kan huske den video på YouTube. God. Det var en af de første. Godt gammel sappak. Chocolate Hills. Chocolate Hills. Okay, ja, det ligner... Øh... Ja, det ligner sådan nogle, nogle brune sandbjerge af en eller anden det, art. Det er tørt græs. Det er nogle gange, når det bliver meget tørt. De ligger over i, i uh, Filippinerne. Ja. Så er der nogen øhm, ja, et område. Det er faktisk et beskyttet naturområde, som jeg ikke kan huske, hvad det hedder. Som vist nok ligger på en ø, der hedder Bohol. Undskyld, det ligner en pukkelpist. Ah, ja, ja, Det ligner jo også lidt nogle chokoladeknapper. Det kunne det også godt, ja. Og det er sådan, at herover i chokoladebjergene her, eller chokoladebakkerne, de er fredet, men nu har man fundet ud af, at der er simpelthen nogen, der lige har lavet et ordentligt resort lige nede imellem dem. Nå. Og det så man på en video, der blev delt på øh, en app, der hedder Facebook, som ligger inde på bekøbetøjeren inde på internettet. Det var da også pisse til den, Og øh, så var man sådan, øh, er det ikke nemlig beskyttet, det der? Og det er det, men der er åbenbart et eller andet lille bitte hul i noget lokal, hvor det var lovgivning noget, hvor de har noget at snise udenom, så de faktisk godt på en måde må det her. Jeg har lige fundet et billede af det. Ja. Det er jo bare en swimmingpool. Ja, men det er sådan, det, det er rimelig stort, der ligger også noget anlæg udenom. Og, Hold da kæft, mand. det må ikke være der, eller det må det så måske godt, men samtidig må det ikke. Så det er bare åndssvagt. For satan, mand. Det er utroligt, Er der bare en, der sidder og det her område. Ja, okay, det er meget større, end jeg lige regnet med. Ja. Det, er bare, det, det, ser grineren ud, fordi... at, det, det er øh, totalt malplaceret. Det er totalt malplaceret, men det ligger Altså, det er meget øh, Tetris-agtigt. Der, der er lige akkurat plads til det, der er blevet sat op. Så hvis I forestiller jer øh, altså, tre, tre bakker, der alle sammen mødes på et relativt lille område, så inde i sådan en lille bitte kvadratmeter imellem dem alle sammen, der ligger der bare en blå swimmingpool. Bup! Lige der, midt i junglen. Der ligger der bare et resort. Der er <laughs> faktisk lige i det Man. der område, særligt over på den der ø, der er der et dyr, der hedder en filipinsk tashier. Mm. Du skal næsten prøve at søge på den. En tashier, det staves T-A-R-S-I-E-R. Øhm, den ser så vild ud. Den ser virkelig cute ud. Den ser sådan altid lidt skræmt, og samtidig meget cute ud. Er det, ligesom der? Æ, det kan jeg ikke finde det her. Bare, bare søg på uh, Tashir, og så, så kommer der et eller andet i Filippinen. Uh, Ja, det er, åh, det er, sådan en lille abe-agtig ting. Ja, lige præcis. En lille pillefinger. Det ligner den der dødsfingeræbe, øh, dødsfingerabe. det, ja, hedder? Ja, en Lidt. Ja. Det ligner, og den ligner også lidt en, øh, en lori, bare med større øjne. Nå, en lori? Ja, lidt en galago også. Og en galago? <laughs> det er jo sgu en idiot. <laughs> Nå, vi har bare en tur til øh, Brasil. Ja. Uh, der er et sådan, der ligger et område, som hedder Mato Grosso, det betyder tyk busk mm. på brasiliansk slash portugisisk. Mm. Der har været uh, tale om i 10 år at lave en, um, et vandkraftværk, der hedder Castaneda vandkraftværket. Uh, men det er simpelthen, den licens, der har været til at bygge det, er simpelthen blevet pauset nu, hvilket der til synligheden er ret godt. For hvis man laver, altså vandkraftværker er, som vi jo fx med mm. tangeværket tankeværket her i Danmark, ikke specielt godt for hverken floder eller noget andet. Man kan lave noget strøm med dem, men ellers så er det, sådan, det er ret hård kost. Øh, og når du laver sådan en, så laver du også en opstemning bagved, hvor du opbygger en vandmasse, sådan så du kan release the river. Ikke? Mm -hmm. Og den vandmasse, man vil på op, øh, bag det her Castaneda-vandkraftværk, det vil være på 96 kvadratkilometer. Og der bor en masse folk i det her område. Ja, og der er nogle naturområder, som ikke skal ligge under vand. Så på den måde kan man sige, det er måske meget godt lige at pause den her lidt. Øhm, og tænke lidt mere, hvad siger man, lidt længere frem, end at man bare skal lave noget el nu og her. Og så den sidste hurtige. Mm. Vi bliver en flod, men den her gang i Mekongfloden, som mig bekendt er verdens tredje eller fjerde største flod, mm. den har det ikke skide godt, eller fisken i Mekongfloden har det ikke skide godt. Man har set, nu har man lige undersøgt det, der er 25 organisationer, der er gået sammen, og de kan se, at 19 procent af arterne i Mekongfloden, de er simpelthen udryddelsestroede nu her. Men de har også altså en positiv besked, og det er, at hvis nu man stopper med at fuck den her flod så meget op, med for eksempel dæmninger, vandkraftværker, og øh, sandgravning og forurening og overfiskeri, ja, ja, og alt det andet løse gode, <laughs> så kan de stadig godt reddes. Ja, okay, så hvis man stopper med at være en så... Øh... så sker der ikke narøv Så sker der ikke narøv ting. Det er nemlig rigtigt. Ja. Jamen, skide godt. Hvad, øh... Men er der ikke for meget handel op og ned af den øh, flod, til man kan lade den være? Ja, og man kan godt større, hvis du har noget skibsfart og sådan noget, det er ikke det, er ikke det der fucker den op. Nå, okay. Men de graver ikke, de laver rigtig meget lort på den flod. Nå, okay. Der er mange dæmninger. Jeg, men jeg tror, der er sindssygt mange, der lever af den. Det er utroligt, at man ikke prøver at passe på den, ting, jeg. Det gør man lidt også, men det er jo det. Der er jo to interesser her. Der er jo langsigtet og kortsigtet. Ja kortsigtet, det er ikke sexet. Der er meget delayed gratification, det er ikke noget, vi gør os i, den menneskelige ret. Og der er mange dæmninger. Mig bekendt er der op i Kinas del, jeg kan ikke huske, om det er 9 eller 12 dæmninger. Der er så mange dæmninger på Mekongfloden i den del, der ligger i Kina, at Kina kan bremse floden. Så de kan faktisk... Det er faktisk... vanvittigt, jo. Ja, jeg hørte, jeg læste en artikel om det, hvor de kaldte det en form for... Altså, de har jo ikke gjort det, men hvis nu, at de vil presse på, og mm. den diplomatiske vej ikke går, så kan de lave den her slags, de kaldte vandterrorisme, mm. hvor de kan sige, cool, hvis ikke vi det, så ruller vi ja. floden. Ikke mere vand. Og så kan de jo åbne sluserne op, og så kan de jo sætte en syndflod afsted. sted. Ja. Det er vanvittigt. Det er store sager. Skal vi til en quiz? Mm. Jeg har taget en lyd med igen. Bring it, baby. Den er, øh, den er fra en lytter den her gang også. Ikke at de har optaget den selv, men det er en lytter, der ligesom har foreslået uden styr. Okay. Er du klar til det? Bring that shit. Ja. Okay. Den kommer her. Mm. Hvad siger du? Uh, lad mig lige finde den igen. Nå. No. Jo. Så får du ikke mere. Hvad en, tænker du? Jeg tænker enten et eller andet squeaky lille pattedyr, ellers en fugl. Et squeaky lille pattedyr? Ja, jeg får ikke fiskevibes, jeg får ikke paddevibes, jeg får heller ikke rigtig kryptevibes. Det kunne måske være en eller andet gecko, der kunne sige den der, men mm. umiddelbart, måske det kunne være sådan noget som... Øhm, nogle små. Kunne det være nogle tidlige eller nogle små. Øh, kunne det være en tamarin Nej. Desværre. Nå. Kunne det være en dværgselgab? Nej. Desværre. Kunne det være en løveab? Nej. Desværre. Åh, kunne det være en af de andre små tamariner? Ja, fordi Ugens dyr er kendt for sin lille størrelse, lette vægt, og den har en karakteristisk hvid hale og en lysere pelsfarve en lignende dyr i området. Mm. Det er en lille, en eller anden lille slags, en eller anden lille abesvin. Hvad fanden? Er det en ærenab? Nej. Ion. Mm. Er det en Det er det heller ikke. Uh -huh. Er det en bæverab? <laughs> Hvad fanden kan det være? Kan det være... Hvad er det lange hale? Mm. Det kunne også godt lyde lidt som... Og den har lysere pels end de andre i ja, området. Ja, har så. Ja, lysere. Altså, mindre, mindre mørk. Kunne det være en eller anden slags... Øhm Mere lysere. Mere og mere. Laver du en Lars Løkke på mig? Kunne det være en anden slags øh, en Eller en lys edderkorbabe, der findes? Nå, Kunne det være noget i... Nej, ja, det er ikke der vi er. Men vi leder, vi, vi leder efter en specifik abe. Det, ja, det, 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 det fornemmer jeg. Og vi snakker i hvert fald højst sandsynligt noget... Og du får der den ikke er. med, når du siger det? Åh oh, ja. Vi snakker nok noget over i den nye verden. Jeg vil gætte på, at vi snakker Amazonas slash her. her. Mm. For... Ja, lad mig få en ledtråd mere. Okay. Ugens dyr lever i tæt samspil med andre aber i skovområderne øh, og deltager i komplekse sociale interaktioner herunder, at øh, og, øh, øh, foregår udelukkende ved hjælp af lyd og kropssprog. Uh, ja. Ikke, at det er super altså, unikt for dyret, men Nej. det er også en af de første leder, tror jeg. Ikke? Uh, jeg ved ikke, hvorfor der er noget, der siger mig, at vi er nede omkring de... Øh, vi er nede omkring den atlantiske regnskov, over i Brasilien, lige der helt nede i det sydøstlige Brasilien, mm. og at vi er nede i omkring der, hvor løveaberne er. Men nede ved løveaberne, der, løve, nede ved ja, der er der... Det har virkelig været et hårdt program, den her uge. Ja, vi er nogle værre, uh, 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 uh. Vi er nogle værre mumlehoveder, mand. Ja. Der er jo en, hvad 4-5 arter af tamarin dernede, og jeg vil gætte på, at det er en af dem. Jeg kan fandme ikke huske, hvad det hedder, mand. Kan det være en, lys, en lyst løveabsvin? Lyst desværre ikke. Ugenstyr øh, findes primært i tropiske skove i Sydamerika, herunder Amazonas regnskoven og tilstødende områder. Ah, fuck, så var jeg lige 2.000 kilometer ved siden af. Mm. Oh. Det kan også godt være, den sniger sig dernede, men her, det er primært jo her, ikke? Jo. Du siger, den er lyser, og den har en hvid hale. Mm. Har den et lille overskæg? Altså, det er ikke, hvem er hvem, det her. Har den et lille hvidt overskæg? <laughs> har din person briller? har den vidt, har den et lille hvidt overskæg? Øh, ja, ja, det kan man vel... Ja, nej, yeah. nej. Nej. Det er ikke sådan en cappuccino ape vel? Mm. cappuccino ape nej. nej. Nej, den er også, den er ikke så lille jo. Mm. kendt. Ja. Det er ikke et lille overskæg. Den har sådan en... Ja. Ja, ja, det er en kejsertamarin. Nej, det er en par står der. Fuck. Ja, tæt på, mand tæt på. Det er tæt på. Men det, det er ikke tæt på. Det Men det var, det, du, du var ude i Tamarin. Og fandme, jeg vil sige, jeg gjorde det, rigtig tom, godt. Det er en Tamarin jo ikke? Det ved jeg faktisk ikke. Det tror jeg. Jeg tror måske en Tamarin eller, en, eller, en, eller, en slags eller en, slag, eller en slag Titty Monkey. Titty Monkey. Eller måske er det en... Ja, jeg ved faktisk øh, Der findes jo over 500 arter af abe, øh, mm. så lad være med at kigge sådan på mig. Den nye verden og den gamle... Eller hvad var det, du sagde der? Ikke? Fordi ja. den, den gamle, det er meget... Øh, hvad den hedder? Den der med øh, blå ansigt og... Mandrill. Mandrillen, ikke? Mandrill og grill. Altså, altså, ag Aggressivt, ikke? Ja. Det er en gammel abe. Ja, ja. Det er den nye verdens aber. Det er altså, alt, der er i den nye verden. Det er Sydamerika og Nordamerika, ikke? Ja. ja, ja. Og er Australien med der? Det er lige meget, der er ikke æber. Men der er æberne typisk de mindre. Mm. Og så er de også... Øh, så vidt jeg ved, alle arterne derovre har hæler. Ja. Og så er det sådan noget som øh, edderkobaber, for eksempel, og mm. brølaber, mm. og kaputiner, og tamariner, og alle dem der. Mm. Og de er sådan... Mimosager. Mimosager. Fuck, Det er i Afrika. Det er faktisk. Men i Afrika, der har du sådan... De æber, der er der, det er jo sådan ja. noget, tænk, gorillaer, og chimpanzer, ja. og bavianer, og driller, og mandri, og så mm. videre. Æber, der ikke har haler. Ja, det er meget Planet of de apes -æberne. Ja, det er det. Ja. Det er meget dem, der er sådan, når de er større. Mm. Og så er der jo også nogen, der lever i junglen derovre, sådan noget for eksempel, øhm, hvad fuck er det, de er og mm. alt sådan noget. Og så har du halvprimaterne over på Madagaskar, mm. som er noget for sig. Og så Sydøstasien, det er sådan lidt et mix, så vidt jeg ved. Der har du sådan noget som... Øhm ja, det, er jo ligesom, det er jo ligesom, at Japan det er sådan smeltekædel af alle andre kulturer. Ja, så har ja. Der, så er det er altså også, også bare sådan lidt, lidt, af det hele. Der er bare godt, alt godt for had. Ja. Det er jo sådan noget orangutanger og, gibboner. Øhm, og gibboner, mm, Gibberner, som er fucking særlige bånd. Okay. Jo mere du vil undersøge gibberne, jo mere vil du synes de er fede. Mm. Primært på grund af nogle at, Ja, og de er sådan, og det er jo også, de er jo sammen med de højere primater. Så altså vi snakker sådan noget, chimpanser, uh, orangutanger, gorillaer, bonoboer, mennesker gibberne, og gibberne er med, de er med, men vi glemmer dem nogle gange lidt. Men mm. de sætter sig ned, de har sygt lange arme, så lægger de dem ned på jorden sådan her, så kan de nå ned på albuerne og sætte dem, og de lyde, de laver gibberne, ja. det er fucking genialt. Altså bare okay. gå ind på uh, YouTube og søg på Gibbon Sound, og så er du... Der Skal vi, vi gøre en. det nu? Nu gør vi ja, prøv lige gør det at nu, ikke? Gibbon Sound. Jeg kan også lige finde, for der er særlig en, hvor jeg er sådan, det er fucking genialt. Gibbon Monkey Sound. Lad os lige prøve at se, om det her, det kan noget. Er det sådan noget her? Ja, prøv at nu. <skrater> jeg kan, ved. Giverne er så nice. Få at tjekke. men nu skal vi. vi Ej, er det er jo kedeligt for lytterne jo, jo. at høre på og se på os, Nej, der ser det videoer. Er, det er skide godt. Jeg har også en her med en. Prøv at bare at se, når de går. Altså, det er fucking sjovt. Det er en form for abe, der har lige så lange arme som den er høj ja, over skulderne. Så ser de et pinsfint. Den hedder bare Gibbon Freak's Out over Hedgehog. Den har en million, 19 millioner views, og det forstår jeg godt, ja. fordi det er fucking genialt. Altså... Den kan, slet, den kan, slet, ikke være i sig selv. De ser jo så grinerne. Der er et lille bitte pindsvin, der er på vej ind i en slags... Hvad så du, når de En sig. Indhegning. <laughs> <Hvad siger de? laughs> ja, så er det det. Hvis den de? ned på jorden. Hvad siger hvor langt armt ja. jeg Gibberne er bare geniale. Okay. Nå, tænk Æh, en detur. Tænk det, en detur. Det nu, nu, øh, nu siger jeg det lige, ikke? inden ja. vi når næste uge, ja. så lytterne er, er parate. Ja. I næste uge, der kommer quizzen til at være anderledes. Hvad er det? Jamen, øh, jeg, har, jeg har gået og brygget lidt på en... Øh, på en, på en quiz. Og jeg, og jeg løfter først sløret for det i næste uge. Jeg ligesom hvad der, hvad der kommer til at ske. Min der kommer, stiger nu. der kommer til at være flere spørgsmål. Der kommer ikke til at være nogen lyd, men jeg tror vi kommer til at hygge os rigtig, rigtig meget med det, jeg har taget med. Øh, og lad os kalde det en one-off, og så kan I lige få lov til at melde tilbage næste uge, om det er noget, vi skal blive ved med. Ja, Spørgsmålet er, hvor længe vi kan blive ved med det. Det er bare fordi, jeg er faldet over nogle ting, som jeg synes der er spændende og lidt sjov, og så tager jeg det med i næste uge, og så må vi se, hvad det kan. Det så jeg, vil... gid, jeg gider ikke høre noget brok. Det er min quiz. Det, Ænger. Ænger. <laughs> det er min quiz. Ænger. For nu skal vi til hoppe til um, spørgsmål og kommentarer fra lytterne. Ja, tak. Den første, den læser øh, jeg lige op. Jeg ja, vil du ikke gøre det, fordi jeg skal lige... Det er fra Sara, som skriver... Hej. Hej, Sara. Hej, Sarah. Kemiker her. Mm -hmm. Jeg vil bare gerne lige på baggrund af dagens afsnit og snakke om gasser i atmosfæren, uddele et lille rap over nallerne til Senior A.H for at sige, at ild og oxygen ikke er det samme. Det er det. Den luft, vi indeholder, undskyld, den luft, vi indeholder, indeholder en blanding af ild, parentes O2, parentes slut, og andre gasser. Og resten af det, der blev sagt, var helt korrekt, korrekt men ild og oxygen er altså synonymer. Og altså, så vi er faktisk ude i, at det var mig, der havde mest ret i sidste uge? Ja, det er vi. Ja. Det jeg synes jeg måske var en vigtig detalje, på en eller anden måde. Ja, det er blevet slettet, og det ved jeg ikke, hvorfor det ikke kom med i kommentaren. Ja, det kom ikke med. Nej. Det kom ikke med. Ah, okay. Det var, det var redaktørens, det kom, lige det fra. Det kom ikke med. Jeg har jo fucket op. Jeg har jo tænkt... Ja, nu skal man ikke komme med undskyldninger. Jeg har lavet en fejl. Ja. Og det er... Ja, lad os så, bare tage den der. En, ja. A, hun, han har lavet en fejl. Jeg har lavet en fejl. Så ilt og oxygen er det samme. Mm. Og det siger Sara. Hun er kemiker, og Sara, tusind tak, fordi at du kom med den rettelse. Så og det må hun for helvede vide. Ja, og alle, der kommer og skriver ind med rettelser, det sætter vi rigtig meget pris på, for øhm, det er jo fedt, hvis vi øh, kan ramme plet. Mm. Så tusind tak for det. Ja, tusind tak. Øh, næste. Det er, mm -hmm. Nu kommer vi til et spørgsmål, ikke? Cool. Kom med det er fra Frederik. Kære Alexander Bondo. Hej Frederik. Hej Frederik. Tak for at være nogle kæmpe badass naturformidlere. Så let. Jeg har et misbrug. Det var bare det. Hvorfor står der ikke mere? Cool. Jamen, <laughs> og, jeg, jeg ved, ja. <laughs> og jeg ved ikke, hvordan jeg skal komme ud af det. Uh, det handler om komælk. Ikke i ren form. Jeg er ikke helt skør, jo. <laughs> men jeg putter det på min havregryn i kaffen, og det kan hurtigt blive til en halv liter mælk om dagen. Nu nærmer soveren sig, og jeg skal have iskaffe, så stikker jeg forbruget jo helt af. Jeg har faktisk et lille stik af dårlig samvittighed, hver gang jeg tager mælken ud af køleskabet. Jeg har prøvet rismælk og havremælk, men jeg er virkelig ikke fan. Så her kommer spørgsmålet. Jeg har hørt af sojamælk er den naturmælk der smager mest neutral. Men er så ja, ikke sådan noget vi får øh, fra affaldet? Nå, for, fra fra affaldet i øh, regnskov i Sydamerika. Øh, er det så alligevel ikke bedre at drikke den mælk der skulle være gået til en kalv, der ikke er blevet slagt, der, der er blevet slagtet i stedet. Der er selvfølgelig altid økologisk mælk, men jeg tror ikke. Pua. Det er det øh, Det er der for mange øh, komponenter i spil her. Ja. Lad os tænde fra kan... lad os tage den fra toppen og ned. Mm. For det første vi skal jo ikke shame. Så jeg vil sige, hvis man drikker lidt mælk, spiser lidt ost, her, og hvis man ved, hvad man gør, fint. Øh, ikke noget i vejen med det. Man kan sige, at det kræver et stort areal at lave mælk, fordi du skal jo bruge en ko til det. Du skal mm. jo have en maskine på, hvad var en ko, mellem 400-600 kg, ja. som du skal putte noget mad ind i, og så kan du så tage noget sekret fra dens madder. Mm. Og det kan du så drikke, mm. eller putte på din havregryn. Eller i din og når lister, du siger madder? Så mener jeg patterne. patterne. Ja. Det er, når man sidder og vrider brystvorterne på en ko, sådan så der kommer en hvid væske ud. Ja, og ja. det er så det. Og det er jo det, som vi så drikker. Mm. Og for at en ko, sådan en stor en, kan lave øh, den her, det her sekret, mm. så skal der jo en masse føde ind i den. Og ja. det, vi putter ind i den, det kræver et stort areal at lave. Og på det areal kunne der være natur i stedet mm. for. Og det er derfor. Og så er der også det med at køre de jo, Kvæg deres, de så kvæg deres fordøjelse, så står de og en masse metan. Så... Står og helvede. Ja, det gør de. De står og det er... Det er ikke klimavenligt, mm. og det er ikke særlig miljøvenligt, og det er heller ikke særlig naturvenligt, at det optager så meget plads. Nej. Men hvis man nu drikker lidt mælk her, og så kan man jo købe noget økologisk mælk. man kan ja. købe alligevel mælk, hvor det er lidt bedre, for man støtter jo også op om og en industri, hvor et, altså, kalvene de bliver taget fra moren. En ko laver kun mælk, mm. hvis den har fået en kalv. Mm. Så tager du kalvene, og de bliver jo så slagtet. som man kan sige, når du hvis du drikker mælk, så på den måde, så skaber du også kødproduktion. Mm. Så med det sagt. Havde du noget til det? Ja, men det er også bare mere for det der med shaming, at det er sådan, vi jeg håber ikke, at det er, fordi vi har sagt noget, der shamer, for jeg synes altid, at vi prøver at holde os sådan rimelig objektivt til det. Yeah, det, ja. som vi prøver at sige, det er jo bare, at man skal gå ind til de her ting med, med åbne øjne. Ja. Så når at Arla får det til at lyde som om, eksempelvis, et tænkt eksempel, hmm. at, det er, at du gør naturen en tjeneste ved at købe mælk, ja. eller dit helbred for den sags skyld, ikke? at ja. det er, sådan, det er bare godt all around. Ja. Det er måske ikke hele sandheden. Lad os sige det diplomatisk. Altså, det er måske ikke helt sandt. Du kører, jeg ja, fornemmer, at du kører en svejs på den her. Ja, helt mm. vildt. Øhm, fordi vi, vi sidder jo begge to i en situation, hvor jeg var vegetar i været 8 eller 9 år, og nu spiser jeg lidt kød en gang imellem. Og sådan er det. Mm. Og du spiser ikke noget. Altså, så vi også... Og jeg drikker også mælk. Hold kæft, jeg drikker meget mælk. Ren rent kliopra derhjemme. Jeg ligger bare <laughs> i blød i mælk. Det er derfor, du har så blød hud. Ja, det øhm, ja, der skal ikke shames. Nej. Men som du også siger det, er, man skal bare, det er bare et spørgsmål om et veloplyst grundlag. Og det synes jeg ikke, man får fra Arla, fordi de kører altså lige... Det er som om, de har en, en ja. interesse i... Ja, der er nemt som om, de har et økonomisk incitament for ligesom at fremsætte Incitament, Alexander, det har vi fået at vide før. Incitamentstrukturer, de er gode for alle ting. <laughs> de kører også, der kører alle lastbiler rundt, hvor der står med respekt for jordens ressourcer, eller bæredygtig udnyttelse af jordens ressourcer. Vi skal altså lige huske, der bliver importeret omkring hver eneste team i dansk landbrug bliver der brugt. Nej, nu skal jeg passe på, at jeg ikke siger for meget. Vi importerer lidt over 250.000 ton soja. Mm. kun til at lave øh, mælkekvæg i Danmark området. Så altså, prisen for mælken, det er også søjre. Og det leder sig hen til det spørgsmål, søja som Frederik stiller her. Ja. Jeg har hørt, søjamælk, at søjermælk er den naturmælk, der smager mest neutralt, men at søj er ikke sådan noget, vi får fra affaldet regnskov i Sydamerika. Mm. Øh, og nej, det er det faktisk ikke, for hvis man går ind og køber sojamælk fra for eksempel øhm, Naturlig, som jo er ved at på en af Danmarks største sojamælksproducenter, mm. så får de der soja fra Europa. Ja. Du kan sagtens dyrke soja i Europa. Og den eneste grund til, at man bruger det her regnskogssøje i foder, det er fordi, altså svinefoder og kvægefoder, det er fordi, man skal bruge så meget, og regnskogssøje er billigt, fordi at der bliver ikke taget nogen miljøhensyn. Mm. Så man kan også gå ind og kigge, hvis man... Jeg ved ikke, hvor man får sin søgermælk fra. Hvad for et firma, man foretrækker, om det så er et eller naturligt, eller hvad det er. Men man kan altid bare gå ind og kigge, hvor de får det fra, fordi man vil jo gerne blære sig med, hvor det kommer fra, hvis det kommer fra et godt sted. Øh, mm. Det gør det. Ja. Så soja bliver også lavet... Altså, Rusland laver ret meget soja. Kina laver en masse søger. Mm. Der, der, der nævnte du lige alle de gode. Ja. Alle vores kammerater. Ja, præcis. Der bliver også lavet en masse soja i Europa. Ja. Så altså. Man kan sagtens. Og, når du og, man, skal... og man kan sige, at det bliver omsat til komælk. Det er jo mm. der, at kalkylen den ligesom knækker på en eller anden måde, ikke? fordi der skal så meget soja ind i en ko, som mm. kunne være blevet til mælk. Præcis. Ja. ja. God pointe. Så på den måde, der vil jeg sige, øh, at er ikke dårligt for regnskoven. Jeg vil også gerne lige. Du ved, sende øh, et spørgsmål ud ja. til, til lytterne her. Fordi der, der, har, der har lidt kørt sådan en, en, en antikampagne, sådan lidt imellem linjerne mm. på internettet omkring det der soyboy fænomen at fordi at du spiser soja, så er det sådan noget med, at du skulle producere mere østrogen, mm, eller sådan noget, så derfor er du ikke en ja. fucking mand, hvis ja. du drikker soja, eller spiser soja for den sags skyld. Ja. Kan vi ikke godt lige få nogen på linjen, der ved noget om det, bare lige til at lægge den ned og sige, hvorfor det ikke er sandt? Fordi jeg tror ikke helt på det. Jeg tror lidt, det er et, sådan en underlig smeerkampagne ting der kører. Ja, det tror jeg også. Og den, hvis der ikke er nogen, der svarer, så tager vi den, for den tror jeg, den kan vi hurtigt Jeg, jeg i tror, den er nemmere afkræft. Nå. Øhm, var det et svar nok til Frederik, tror du? Det tror jeg. Øh, bedre at drikke den mælk, der skulle være gået til en kalv, øh, der er blevet slagtet i stedet. Og, øh, jeg har ja, det, jo, det, snakkede snakker vi jo lidt om i sidste uge. Ja, yeah, det er yeah. med. ja. Yeah. Nå, øh, jeg har taget et spørgsmål med. Ja, kom, øh, kom da med det. Eller vil du læse det op, eller skal jeg? jeg øh, har det ikke. Okay. Jo, men jeg er ret sikker på, at jeg kopieret det ind i dagens program. Du skal bare lige opdatere. Nå, jeg tager den bare her. Ja. Øh, spørgsmålet er fra Vika, der står Hej Bondo, parentes og Alex til slut. Okay, det er der, vi er. Ja. Hej, Vika. Jeg har et spørgsmål til den dyrske team, som I måske kunne tage op. Hvilket dyr har det højeste oxytocin-niveau, altså ud over mennesket, som jeg går ud fra, har mest? Tak for en super podcast, som vi følger tæt med i. Hilsen, Vika. Der var en lille, der var en lille bat, en lille flagmus her. Mm. Ved du, hvad oxytocin er? Ja, det er et hormon, som man udskiller ved nogle... For, det er jo det, man kalder meget sådan Kærlighedens familiehormoner, som man udskiller, for eksempel i forbindelse med fødsel, mm. og så vil man automatisk føle sådan en rigtig kærtæger gen for sit barn både, og det er ikke kun noget som kvinder kan udskille. Det er også, hvorvidt jeg ved, bestemt noget mænd gør, og typisk i forbindelse med den slags noget fødsel det, og sådan ikke? Det, det er det hormon, der er ansvarlig for den der pose kærlighed, som man siger man får med, hver, med et hvert barn. Ja. Og nu kommer jeg med et rigtig irriterende svar på spørg til, til dig, Vika. Mm. Man ved ikke, hvilket dyr, der har det højeste niveau af oxytocin, bortset fra mennesker. For man har ikke målt det her på alle dyr. Jeg tror, man har målt det på... Jeg har aldrig hørt, om man 24. har målt det. <laughs> Jeg har aldrig hørt, om man har målt det i et dyr. Så jeg tror, hvis man har målt det på dyr, har man nok målt det på forholdsvis få. Mm. Så det svar findes der simp eller det spørgsmål findes der simpelthen ikke svar på så, så vidt, vidt vi ved. Så vidt vi ved. Mm. Og hvis at der var nogen der havde lavet en undersøgelse hvor de havde målt oxytocin niveauet mm. hos alle dyr der findes. Ja. Så vil jeg være så vil jeg sige det der det er med noget vild research mand. ja, men altså man det kunne godt være at man havde målt det på lad os sige øh, valer eller et eller andet fordi de har det ved jeg, et stort limbisk system, eller et eller andet pis, eller det vil være ja. nemt i... Uh, ja. Der er også det med, og nu er jeg rigtig irriterende, mm. og det er også, fordi jeg ikke kender svaret. Altså, så... øh, der er folk, der har lyttet med fra dag et. Ja, det er <laughs> hold din kæft. det er også, fordi jeg ikke kender svaret, så automatisk vil jeg gerne undskylde, hvorfor jeg ikke kender det. Ja. Men hvis man skal måle det på et dyr, så skal du også måle det på forskellige tidspunkter. Mm. Fordi sådan, hvis du måler det i en hvad ved jeg, nyfødt panda, så er dens oxytocin-niveau højst sandsynligt ikke lige så højt som når den selv føder. Nej. Så du vil skulle blive nødt til at tage et dyr. Forskellige stadier og faser. Ja, og man vil måske kunne lave det i zoologiske haver. Sådan ja. et her forsøg, det koster mange penge at lave. Mm. Hvis du skal lave track noget i så lang tid. Fordi du skal for eksempel have løn til dem, der laver det hele vejen igennem. Laboratoriumkostninger osv. osv. Og derfor så bliver det nok ikke glæde. Også fordi sådan, øh, der skal faktisk være et eller andet forsker, der vil dedikere hele sit forskningsområde til det. Hvordan, hvordan, øh, hvordan øh, måler man sådan et hormon? Er det øh, blod? Ja, det vil det højst sandsynligt være. Nej, jeg tror, det er blod. Afføring. Jeg tror ikke i afføring eller i pis. Der var du, fordi typisk så hormoner, så kommer de jo ind til at udføre en eller anden funktion. Ja. Og når de skal transporteres rundt i kroppen, så kommer de fra kirtler. Mm. Så de kirtler, der udskiller det pågældende hormon, og så rejser de blodbanen og ned og kommer derhen, hvor de skal hen. Mm. Øhm. Jeg har jeg tænker bare, fordi i zoologiske haver, så kunne der garanteret være et eller andet med. Hvis vi igen skulle bringe AI ind i det, mm. så altså, kunne man jo tage et, en, en, lille prøve af noget pis hver dag, eller et eller andet, proppe det ind i en maskine, bla bla, se, op og ned, bum bum bum. Ja. Det her kan vi sige omkring flamingo, fordi det måler vi hver dag, eller et eller andet den stil. Det kunne være fucking smart. Og det, være og de... det, står lige rundt om hjørnet og venter garanteret. Ja, det vil Men jeg gerne kunne... på det. Ja, og det, det eneste mindre er, at det er sådan noget, det er virkelig dyrt. Ja. Så... Men det er et godt spørgsmål, det er et spændende spørgsmål, men jeg kan ikke svare på det. Tak for spørgsmålet, Vika. Tak for spørgsmålet. Vi må være der svar skyldige, indtil ja. der er noget forskning. Undskyld, vi er dumme. Ja. Er det det er samme tid og samme sted igennem næste uge? Ikke? Kan du også pludselig blive bande på Har du, til, at du Nej. Gå ind og lyt til det billige skidt, og gå ind og bestil en billet til Alexanders One Man Show. En frodig omgang. Fand med tak, mand. Farvel. Farvel. Farvel.